Vejret vi har på jorden kan nogle gange være skyld i katastrofer, hvor flere omkommer eller bliver alvorligt skadet. Men det er ikke kun på jorden, at vi har noget vildt vejr. Vejret på jorden kan nemlig ikke måle sig med de storme, der raser på Saturn eller noget af det andet vejr på de andre. Men det er ikke alle planeter, der har voldsomt vejr. Nogle har slet ikke noget. For eksempel Merkur, på grund af dens manglende atmosfære, er der intet vejr på Merkur, og himlen er sort hele døgnet rundt. Der er svingninger på 600 grader mellem dag og nat. Venus er den anden planet fra solen og har en tyk atmosfære. Det betyder også, at drivhuseffekten er meget stærkere, end den er på jorden. Den varme, som kommer ind på planeten, kan nemlig ikke komme ud på grund af atmosfæren. Og det gør, at mange af planetens væsker er konstant fordampet, og der er altid overskyet og en hede på 450 grader. På jorden har vi enormt stor diversitet i vejret. På nordlige halvkugle har man sne, regn og kulde halvdelen af året, hvor man har solskin på 20 grader på den sydlige del hele året. Mars minder meget om jorden, men siden den er længere væk fra solen, er den også en smule koldere. Mars har en lidt tyndere atmosfære, som gør, at det blæser mere, og at der er betydeligt koldere ved polerne, ligesom jorden. Og der er måske vand og mulighed for beboelse på Mars. Jupiter er den største planet i vores solsystem, og er en af gaskæmmerne, så betyder, at planeten har en samling af både lette og tunge gasser. Jupiter har en storm, der er større end jorden, og som også har raset i flere år. Saturn er en gasplanet, og det betyder, at der er meget vind, og at blæsten er over 100 meter i sekundet, og der er store storme. Det meste af det yderste lag af gas er minus 170 grader, og det inderste er 1200 grader, 12.000 grader varmt, på grund af tryk fra alle gaslagene. Uranus er en meget rolig planet, fordi der er ingen storme, og temperaturen er det samme over hele planeten. Uranus er et isgigant, og det betyder, at den indeholder meget is og tunge grundstoffer. Neptun er en gaskæmpe, og den er rigtig kold.